Jamen altså, der er jo bare ikke særlig meget julestemning over de her sandwich. Vi har jo ingen penge. Jamen jeg ved det godt, men... Men hvad? Jamen jul handler jo ikke kun om penge. Sku nok i 2008, det kan jeg godt fortælle dig. Åh! Kunne vi måske ikke bare sælge huset? Sælge huset? Glem det! Jamen huset er jo bare alt for stort til os nu, når mor og far de er døde. Og med hensyn til penge, så vil der blive mange flere af dem. Det er jo vores barndomshjem. Jeg kan ikke forlade det her sted. Ja, okay. Nej, vent. Jeg har en idé. Hvad blev der egentlig i vores bror Morten? Han stak vel af. Hvad var det? Jeg aner det ikke. Det lød da som en bil. Ej, kom og se. Hvad er det? Oh my god. Det er jo en bil. I vores forhave. Jeg tager altså sko og jakke på. Jeg må ud og hjælpe. Åh, Gud. Hvad sker der? Åh, dog, mand. Hvorfor sker sådan noget bare for mig? Okay, slap af. Morten! Hej Anja. Har du eget firma? Ja, Sim Commercials. Det kører for mig, altså. Og indtægten er stor. Jamen, det er bare lidt underligt, at vi aldrig har hørt fra dig. Ja, især efter mor og far er døde. Hvad? Er de døde? Vidste du slet ikke det? Hvor har jeg bare været en idiot. Kan jeg gøre det godt? Åh ja, ikke Anja? Jo, Trine, det kan jeg jo faktisk.